Rigtig hjertelig velkommen til denne omgang Charter Tanker Video per børs luk fredag den 12. september 2014. Ja, som man siger, et bullmarked er med rulletrappen op og et bæremarked elevatoren ned. I denne video vil vi se lidt på udviklingen i de 24 benchmark emner og lidt S&P samt andet relevant nyt. Vi har så her de tre IFTA benchmark porte. Kan se på udviklingen per 12.9. at port nummer 1 ligger stadigvæk over 100% i afkast, port nummer 2 75% og port nummer 3, det er den der startede på den sidste handelsdag i år 2013, er oppe med 13%. Jo egentlig et ganske fint afkast, men hvis vi lige kigger på den port helt til højre, så kan vi se, at der er begyndt at komme lidt vel mange røde farver frem, det vil sige negativt afkast. Blandt andet Carlsberg, D-Nord, DSV, GN Store Nord, Lundbæk, Rock B, TDC og William Demant Holding. Hvis vi vælger at gøre det, vi lige kaster et blik på de 24 emners kursudvikling, så har vi den her inden for de seneste 5 handelsdage, og der kan vi jo se, at det er en overvægt af rødt. På 10 dage ser det så en lille smule bedre ud, der har vi en cirkus 50-50 beholdning. På 20 dage lidt mere grønt end før, og så her til sidst på 50 handelsdage. Og det ser jo ikke særlig godt ud, fordi her der viser det sig, at havde man købt denne port sammensætning for 50 dage siden, ja, men så havde man jo nok ligget med et negativt afkast i dag. OMX C20, som er oppe i toppen, viser et plusafkast på 1,5%. Så har vi så her det amerikanske S&P 500 indeks. Det er daily chart, det er 100 candles. Vi kan se, at vi har en diagonal modstandslinje, som vi lige var oppe og tagge, var oppe over 2000 i en uges tid, og nu er vi så i gang med at trække os lidt tilbage. Vi havde et kryds på MACD'en, der hvor toppen den blev sat. Vi havde en kedelig langstrakt spænding top, så et lille vink med en vognstang om, at momentum i allerhøjeste grad var aftagende. Tager vi den så her på weekly, igen kig til højre, så har vi en chart pattern formation, som indikerer en reversal. Kigger vi ned på vores MACD, så kan vi også se, at vi har en negativ divergens på plads. Så faldt jeg lige over denne overskrift. These kinds of market rigging practices will no longer be allowed on the CME. Det er så Chicago Mercantile Exchange and Chicago Board of Trade. Det er der, hvor vi har handlen med alle de her derivater. Vi har E-minien, vi har futures og så videre. Den her, den er fundet, altså artiklen ude på Zero Hedge. Det har været en interessant uge for CME, står der. Først så blev det afsløret en uge før denne artikel, at for at stimulere markedet, så var CME nu klar til at betale centralbankerne for at handle. Interessant, interessant. Men I kan jo pause og læse, hvad der står. Man kan jo undre sig lidt over, at de nu slår ned med denne her nye regel, som kort fortalt handler om, at disruptive market practices ikke mere vil blive tilladt. Vi er over i feltet af højfrekvente handler, og hvis man går ud på Nanex, vil man der kunne finde et eksempel på, hvad det egentlig er for noget. Men kort fortalt, så handler det om de her
utrolig hurtige ordre, der bliver lagt ud i markedet og lige så hurtigt fjernet igen. Men interessant, at man nu griber ind over for det. Betyder det så, at man indtil nu, det vil sige mandag den 15. september, rent faktisk har tilladt denne form for markedsageren? Jeg er så her smuttet forbi nanex.net, som det rigtig hedder, og ikke .com. Her har de så et indslag om den nye CME Rule 575, om det her med markedets adfærd. Vil man læse hele regelsættet, jamen så kan man finde det ved at gå ud på Zero Hedge og søge under These Kinds of Market Riggings. Men i hvert fald så står der her lidt eksempler på, hvad det handler om. Og lidt længere nede, der har de så været så venlige at smide nogle charts ind. På det her, der skal man lægge mærke til ind i midten af chartet, den røde bjælke, vandrette bjælke. Her har vi så det næste chart, hvor der står, at 940 kontrakter bliver smidt oven i 67, som allerede ligger der på det niveau. Så kommer vi en lille smule længere ned, og så kan vi jo så se her, at de 940 kontrakter de bliver slettet, og en handel 25 millisekund senere bliver gennemført. Alt dette sker inden for et split sekund. Jeg har så her valgt at gå ud forbi IFTAs hjemmeside, logge mig ind som medlem, fordi at nu vil jeg hente denne uges PDF med udvalgte charts. Jeg har så her valgt at åbne PDF'en i et browservindue, men man kan naturligvis også gemme den i en mappe på egen computer. Ideen med de her PDF'er er jo selvfølgelig, at man kan printe en side ud, der indeholder et relevant emne. Så har man det liggende frem for sig, så frem til hvis man skal handle i løbet af den kommende uge. Jeg har valgt at starte med S&P 500 på første side, og så derefter kommer der 19 udvalgte emner. Carlsberg, danske. Og danske, ja, der har jo tidligere været en lille historie om en trader ansat i Danske Bank, der lå og udførte denne her form for markedets adfærd, som CME nu har regler om. DNOR, det er chart fra investing.com, og chartene i den her PDF kommer alle sammen fra det, jeg kalder kost og gratis charting-værktøj. Her skal man dog være opmærksom på, hvor de her steder får leveret deres kursdata fra, om det er fra OMX, om det er fra CTI eller en af de andre børser, som handler danske aktier. Men i hvert fald, jeg har tjekket, at lukkekursen på de her chart er, som den var fredag den 12. september. F.L. Smith, som lige var oppe og sige goddag til toppen af sit Bollinger Band, og derefter så er den jo i gang med at falde tilbage. Vi har også et kryds på MACD'en. Det her det er daily chart, vi sidder og kigger på. Nedenunder på den her PDF-side-fil, der ligger der et uge-chart. Men vi kører lige videre ned igennem dem. Novo. Der kan vi se her, at den springer op over sit Bollinger Band på nyheder. Den har en pæn handelsvolumen, og hvis man sad den dag klar til at handle Novo-aktien, og eksempelvis havde købt den i åbningsaktionen på det åbningsgap, der kom, jamen så må man slutte dagen af med et mindre tab. Aktien formåede simpelthen ikke at komme meget højere end der, hvor den åbnede, og der var lidt for stor volumen i, så de professionelle markedsdeltagere benyttede anledningen til at sælge ud af deres Novo-aktiebeholdning. Pandora. Der skal man også lige være opmærksom på, at vi har også en omvendt hammer oppe i toppen. Det hedder en shooting star her på daily chartet. Veloxis. Og jo, man kan som en lave teknisk aktieanalyse på alle instrumenter. Der er ikke noget, der siger, at det kan man ikke. Man skal bare være klar over, hvad teknisk analyse egentlig er for en størrelse. Hvis vi kigger sådan nogenlunde midt i chartet her, så ser det jo ud som om, at der var en frygtelig masse bytten aktier. Faktisk viste det sig, at omkring 70-80% af den daglige handel i hele denne her periode, var det vi kalder frem- og tilbagehandel. Blandt andet var der
igennem Neonet, Mælerhuset, en voldsom aktivitet, og der var dage, hvor de rent faktisk stod for over 70% af samtlige omsatte aktier, og endte dagen på et stort 0. Så de lå simpelthen og spread traded instrumentet. Vestas har vi her, den er jo så rullet over på daily chartet. Men lad os lige tage den en gang her på ugechartet, som jo ligger nedenunder, og se hvordan det ser ud. Der har vi så også brudt en længerevarende optrendslinje, det er den grønne. Hvis vi lige tager den her, så har vi den på line chart, det repræsenterer lukkekursen, så er det lidt mere tydeligt, hvor den brød sin optrend på weekly chartet. Hernede har vi så fået glidende gennemsnit med. Det er taget på daily chartet, og det er jo skiftet om til rødt i rødt. Man skal også være klar over, at den 12. i anden, der kom der jo 20 millioner ekstra Vestas aktier i spil. De blev handlet i en rettet aktieemission til kurs 162 kroner. Dette var alt fra C. Hjort over and out.